For helvede, mand! Din fucking lille emo. Dræb dig selv, dit bøsse. Må man bande på YouTube? Tristan! Hallo, excuse me. Fuck, jeg lækker egentlig. Tristan, hvor fuck er du? Jeg er på mig. Revive dig. Du skal da ikke smadre den sten der, så kan folk ikke se, hvad vi laver. Så for helvede, mand! Kan jeg materialer her? Jeg dræber folk, hvis jeg sidder nu. Hvorfor kan jeg høre en chest? Fordi så er der en chest. Ja, no shit, mand. Jeg er fucking ja! Der er mennesker her på mig. Ja, jeg er ligeglad. Det er ham, du døde til. Nej, det er jeg ikke. Jeg dør aldrig, Tristan. Men... For helvede! Jeg havde ikke nogen våben, jo. Det er derfor. Ja, jeg ved det. Det er fucking irriterende. Ja, det er fucking irriterende. Og har du ammo til den, eller hvad? Har du nogle skue? Nej, det har jeg ikke. Giv mig nu nogle skue, for helvede. Jeg har ikke nogen skue. For helvede, Lars! Chest. Der er nogen på det. Cracket! Lad os gå ud til det her drop der. De har fucking nogle våben. Yes. Og sygt mange skue. Og sygt mange mænd. Ja, hold nu bare kæft. Fuck. Hvad laver du? Bøsser du? Der er en dernede, jeg ser ham. Dø! Så dø da! Misser din skue. Nu er jeg LHP. Nej, ikke der, for helvede. Ja, bare rolig, slap af. Jeg har styr på det her. Bum! Easy. Så er det der, eller hvad? Så er du lige min 200 IQ play. Nu løber jeg op med en shotgun, og så er de døde. Jeg fik en mythic. Jeg er fucking LHP. Jeg kunne ikke gøre en skid. Jeg blev ramt af sådan fucking meget. Ja, jeg tager sådan! Jeg er fucking med i Avengers, mand! Hallo, Avengers, I gør. De bliver nødt til at fucking hyre mig. Fuck, jeg glemte, det var build mode, det her. Skal vi lige crack mine skills her på... Jamen, det gik da godt. Fuck. Hvad med det, der skyder på mig? Nej, Ja, lad mig lige nakke ham. Hvor er han? Han døde åbenbart. Jeg skød ham åbenbart. Jeg ramte ham. Hallo, han hoppede bare i mit face, og så skød jeg ham i hovedet med en shotgun åbenbart. Det er mig, der fucking gjorde det hele. Der er en heroppe. Oh my god, der er ryggen på det her lort her. Kan jeg flyve? Hvorfor kan jeg ikke flyve? Det er et skjold. Og så kan jeg gøre sådan her. BOOM! Ja! Det er fordi, du har et sigt, der giver det. Hvis vi får det her win her, ikke? Så kan jeg ned og pisse Alexi i hovedet. Der er nogen hernede. Kom, lad os gå ned og plukke dem, mand. Ja, hey! Nigger! Hvorhen? Jeg er ryggen, Sim. Jeg glemte det. Om for helvede, Tristan. Der er nogen ude i vandet. Jeg nakker ham lige ude i vandet. Hvorfor? Jeg rammer ham sgu da, mand. For helvede, jeg bliver nødt til at kaste meteorer i hovedet på ham, så. Hvor jeg rusher. Nej, jeg nakker ham. Slap nu af. Han er helt ude i vandet. Han er one shot. Hvad laver du, Tristan? Nu kan jeg ikke ramme ham for din fucking bygning. Jeg har ramt ham. For helvede, dit fede læs. Nej, fordi der er også mennesker herovre. Men du står jo bare på en fucking bakke. Slap nu af, jeg er på vej, ikke? Så. Ikke være så sur, Tristan. Så. Jeg har faktisk 3 kills. Jeg har 5. Jamen, det er fordi, du stilkiller alle mine kills. Hvad fuck mener du? Jeg har dræbt de sidste. Du skal ikke råbe, mand. Jeg gider ikke til at radikere ud, at du råber. Backet fuldstændig, mand. Vent nu på mig, jeg vil også være med til det sjove. Hvad fuck laver ham? Du skal ikke fucking lege, altså. Jeg leger ikke, jeg tager det her meget alvorligt. Han er et HP, mand. Hvorfor kan han flyve? Måske skulle ham der hyres til Avengers eller sådan noget. Lad være med at skyde på den bot der, den bliver sur. Jeg tror, de sidder inde i den bygning lige der. Det er i hvert fald der, hvor han teammate taget. Jeg kan ikke se noget. Nu dernede. Hvad fanden laver den bøsse, mand? Skyd den knaphat. Pluk ham. Jeg er lige ved at blive revivet, 2 sek. Min bot reviver mig. Fucking klaphat. Min bot reviver. Pas på, bro. Der sidder med en sniper. Kom og revive. Nej. Kan du høre det, Tristan? What? Bro, kunne du køre det der, mand?